tager den her bare for sjov. Bare for sjov skyld. Fuck, jeg får så mange røg ud. Så har du taget sniper. Fuck mig. Jeg er bare en sølle medic. Er du taget medic? Ja. Bare sølle medic. Det nakker mig jo. Fuck dig. Headshot. Lol. Nu vil jeg prøve igen. Jeg skal nakke dig. På et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt dør du. Og det siger jeg dig. Læg. Sådan der. Var det ikke What? nu? Det var så kommer du bare ud med den der sniper. Lol. Fuck, jeg fik et chok. I need to kill you again. Au, for satan, jeg var sgu da i luften. Ad. Ja, men du landede lige der skød. Jeg sigtede efter nej, din jeg var mave. ikke Hov, jeg må ikke capture. Nej, det er kedeligt. Fordi så er det ikke at spille. Jeg bukker mig! For satan, jeg bukkede mig! Jeg skød dig i luften. Det var jo ren held, det der. What the fuck? Skal jeg tage noget andet? Jeg kan ikke blive med at sige, du skal tage noget. Lige siden af. Du lækker. Ja, jeg lægger. Critical hit! Okay, jeg kan meget godt lide den her server. Altså selvfølgelig, den ville have været bedre, hvis man startede med det samme. Det er ikke sådan noget, hvor det tager 15 sekunder for at starte op. Det tager kun 5 eller sådan noget. Ah, shit! Du havde kun behøvet at skyde mig normalt. Fordi jeg havde 17 liv. Eller tror jeg. Det var sjovere end lagt op på den her. It's not so funny. Shit, ramte jeg dig? Nej! Nej, jeg så bare skuddet lige forbi mig. Nej, der er en, der havde connected dig. Polen. Nej, det er ham der Kokusvin. Står du bare i din base, eller hvad? Nej, der er en, der har joinet mig. Hvorfor står du? Hvor er du henne? Mathias? Der, hvor du ikke kigger. Seriøst. Jeg kan kun finde min egen, Mathias. What? Så er du spy. Hvordan kan du... i dig, Mathias, så han gik ind i dig. Han gik ind i det, og så kunne jeg se dig. Nej! Nej, han brænder min... Fuck af, Kuksu. Ej, må jeg gerne tage din smøg, Mathias? Den du har i munden her på spil. Skyder lige øjet. Lol, du bevæger dig, når jeg skyder dig. Kig lige op. Står bare og leger med dit lig, Mathias. Jeg får dig til at ligge helt lige. Where you are? Ah, shit! Prøv at komme og se, hvor lige han er. Jeg kan så ikke se det. Jeg kan ikke se liget. Lå hans hoved! Mor, gå nu ud! Mor, jeg sidder og filmer. Kan du så ikke gå ud, altså? Nej. Han er spy. Det vil være. Han er også spy. Kan du ikke se ham her? Kan du ikke se de gamle lig? Nej. Jeg står bare og slår til hovedet. Så det
Ej, Mathias, kom on. Mathias, vælg nu noget andet end spy. Jeg capture altså bare pointen, så. Okay. Nej, ja. Woo! Jeg har været prøvet Vælger at du noget knife dig. andet? Jeg har prøvet at knife dig. Jeg kunne ikke ramme dig. Så gik du lige det, jeg prøvede. Er du blevet noget andet? Ja. Get away from the point. Get away or we ban you. Au. Det hurts. Du var heldig. Jeg skulle lige til at sætte mig ned. Are you wanna be? No, I'm not. Jeg siger bare ham den anden også, sniper. Han crasher! Sniste. What? Nej, han gør ikke. En hacker! Han crasher da ikke. L. Jo, han står bare i luften. L. Perfekt. Hallo, vi stod og knifede hinanden, ikke? Skifter han bare til sniper, så tager han mig i hovedet. Ja. Han crasher syg Get meget. away with the... Get away, bitch. Han står bare og venter på dig, Mathias. Han disconnected med det samme. By user. Tak. Mathias, han tror det er dig nu, der har bandet ham. Fordi det var by user. Nej, by user betyder ham selv. Nå. Dum. Han troede på det. Ja. Det er jo vores fedt. Nej, det er ikke. Det behøver du ikke sige. Det kunne have været vores. Men det er det ikke. Jamen, jeg overgår ikke at lave en Team 47. I hvert fald ikke lige i øjeblikket. Alt for mange kræfter og penge. Ad, der er en numse. I like your ass. Jeg fik jo aftercam, så fik jeg aftercam på min numse. Det er så rimelig udviklet. Det er så... Ramte jeg dig? Nej. For satan. Du gør ondt. Ja, så er det jo. Og nu har jeg fuld ladning. Au for satan! Eller... Hvorfor kom du først ud der? Fordi jeg lader den op sådan den skade 100% af det allerhøjeste. Sådan, Det gjorde jeg også. Hvis jeg ramte dig så. Jeg sad bare og ventede. Jeg vil være noget andet end sniper. Ja. Det var ikke rigtigt. Nej. Just for fun again. Nej, ikke medic. Nej. Nej, du er spy! Nej, hvad? Jo, du er medic. Nej, jeg nåede ikke lige præcis ikke at ramme dig. Nej! Kom her! What? Du er vild til at ramme! Hvordan? What? Du ramte mig i hovedet! Jeg er mega syg. Du ramte mig lige i hovedet! Jeg har en syg. pil i, jeg har en Jamen, pil jeg er i mega panden. syg. Jamen, jeg er mega syg til medic. Det jeg prøver at sige til dig. Det er faktisk lige imellem, lige på det øverste af næsen. Lige i maven. Det var fordi jeg havde en narko på dig, Mathias. Har jeg sådan en ting på mig, at, så jeg har sådan noget ugerladning på min bue. Headshot!